vil have en god ting. Og den står her. Den. Wow. Ja. Det er Crixels plus Minecraft. Og inklusiv menutelefon. Samsung Galaxy 5 Mini 16 GB. Hov. Sådan. Nå, det er min telefon. Jeg kan lige se nogle spil. Flere apps. Det viser dem. Her er nogle spil. Så er det den der. Det er sådan et race-spil. Men nok om det, det får jeg ved. Jeg bliver ved med at tale. Det får jeg ved at sige, når hvad det er. Jeg skal lige slukke mig. Så slukker jeg den lige. Den slukker. Nå, det var nok. Hvad skal vi starte med? Jeg synes, vi skal starte med Lego. Det er nemlig den her. Det er så fed. Jeg fik en julegave. Mega fed. Nå, men nok om det. Skal vi se på bag. Det er bagsiden. Så man kan se, skal man gøre nogle ekstra ting. Men det vil jeg lave videre om på næste video. Skal vi tage næste vej? Så er der også den her. Det er en pistol til Crixels. Så er der den sidste. Det er en sådan ting, som man kan bruge med pistolen. Det er derfor, jeg tog med. Men om det, den kan man drage rundt, og så er det simpelthen bare tør. Plus der er sådan en spray der. Men i stedet for at jeg bruger den der, så bruger jeg pistolen der. Men ja, det vil jeg bare lave lidt videre om på næste video. Men vi skal videre. I den her video, der skal vi snakke lidt om telefoner. Jeg kan lige se den igen. Jeg skal lige vise den. Og den slukker helt. Sådan her ser den ud, når jeg vil starte. Det er en Galaxy 5. Så ser den ud. Sådan er den bare.